Det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Lukas. Undskyld, det var Matthæus. Jeg kiggede på den forkerte tekstrække. Det hellige evangelium skriver altså Matthæus. Jesus sagde, en disciple står ikke over sin mester, og en tjener ikke over sin herre. Det må være nok for en disciple, når det går ham som hans mester, og for en tjener, når det går ham som hans herre. Har de kaldt husbunden Beelzebul, hvor meget er snarere der ikke hans husfolk? Frygt derfor ikke for dem, for der er intet hemmeligt, som ikke skal åbenbares, og intet skjul, som ikke skal blive kendt. Hvad jeg siger jer i mørke, skal I tale i lyset, og hvad der viskes jer i øret, skal I prædike fra tale. Frygt ikke dem, der slår lægen ihjel, men ikke kan slå sjælen ihjel. Men frygt derimod ham, der kan lade både sjæl og læge gå fortabt i helvede. Sælges ikke to spurve for en skilling, og ikke en af dem falder til jorden, uden at jeres fader er med dem. Men på jer er selv alle hovedhår talt. Frygt derfor ikke. I er mere værd end mange spurve. I dag får vi igen lov til at komme helt tæt ind i Guds uforståelighed. Stå på tærsklen af hans mysterium. Der hvor vores fatteevne ikke længere rækker. Der hvor vi ikke kan følge med. Men der hvor vi må gå i kamp, vriste os ind til, hvad meningen kan være. For hvad er meningen med dagens tekster? I gammeltestamentlige tekst hørte vi, at Gud har givet mennesket en klage, nemlig at Gud gør alle ting vel, og mennesket har verdens gang på sinde. Vi bekymrer os om verden, og vi forstår ikke noget af, hvad Gud gør. Nej, det er vist så sandt, som det er sagt. Når vi ser på verden, tror jeg, at den naturlige respons for mange mennesker i dag vil være helt at afskrive Gud og tænke, så kan han simpelthen ikke findes, se hvordan det går for sig. Det kan ikke være meningen. Og så er det, vi skal holde fast. Holde fast i kampen efter mening. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvem Gud er, hvis vi skal forstå eller kunne tro på, at han er til, når nu verden ser ud, som den gør. Vi fik et fingerpeg om det i den næste tekstlæsning. Den, hvor Paulus taler til romerne. Her fortæller han om, hvordan Gud har set til vores nød. Først i det gamle testamente ved I jo, vi får de 10 bud. Du må ikke slå ihjel. Du må ikke begære din hustru, din næstes hustru. Du må ikke begære noget af din næstes ting. Du må ikke vidne falsk, og så videre. Du må ikke. Og mennesket kan ikke holde Guds lov. Vi kan ikke leve efter et du må ikke. Vi bryder hele tiden loven. Og fordi loven alene ikke gør det, så er det Gud bliver menneske. Jesus Kristus lever iblandt os. I et kød, der ligner vores, for at vinde over det i os, der ikke kan elske. Hvis vi kunne elske, så behøvede vi jo ikke noget, du må ikke. Så gjorde vi bare kun godt. Men sådan er mennesket ikke, og det forstår vi mennesker ikke, at vi ikke er. Hvorfor har Gud skabt os til at gå på gale veje?
og ikke have andet på læben, end jeg elsker dig. Jeg er glad for at se dig. Du er god nok. Hvorfor kan vi ikke bare se til det gode? Det er jo en utopi at forestille sig en verden, der kun er god. Ja, hvis man skal sætte sig ved det tankeeksperiment, så kan vi snart indse, at så vil verden selv ikke være verden, som vi kender den. Og det er her, vi altså støder på Guds uforklarlige mysterium, det vi ikke forstår. Vi må bare acceptere, at verden nu engang består. Den findes. Det gode findes, det onde findes. Krig, ufred, ulykke, ondskab hersker i verden. Og så er der også noget andet. Der er kærlighed. Der er alt det gode. Og der er Gud. Og Gud må vi faktisk selv vælge, om vi tror på. For mange mennesker vil tænke, at han er der selv ved. Det er egentlig helt ufatteligt, så meget frihed Gud giver os. Frihed til selv at afgøre, hvad vi tror om livet og hvordan vi vil leve. Frihed, det er den, der er nøglen, tror jeg, til egentlig at acceptere Guds mysterium, til at acceptere, at vi ikke forstår det. For hvis Gud skulle styre alt, sådan at der intet ondt skete, ja, så ville det jo være farvel med friheden. Så havde vi ingen valg, så ville Gud være sin dukkefører, og verden ville være et kedeligt skuespil af indstuderede replikker på forhånd. Vi vil slet ikke kunne forestille os den verden, for den vil ikke ligne vores liv. For virkeligheden om vores liv er jo, at vi ikke kun er kød, vi er også ånd. Vi er mennesker, som er frie til at vælge, hvad vi vil tro. Vi er mennesker, der indimellem bliver nødt til at være modige og stå op for det, vi tror på. Og det er der, evangelieteksten er i dag. Den gerne vil komme os til hjælp. Se, hvordan det gik Jesus. Kan du forvente, at det skal gå dig bedre, spørger teksten. Skal det gå en tjener bedre end sin herre? Jesus blev korsfæstet. Hvorfor skulle vi have lyst til at følge en, der led så frygteligt skæbne? Det betyder jo, at det også kan ske for os. Ja, der er noget, der er endnu værre. At være kristen er altså ikke en garanti. Det er ikke en lykke-lotto-billet, der giver os et nemt liv, et trygt liv, en happy ending. Hvis det var sådan, så ville Gud have en lille udvalgt skare af mennesker, som havde vundet i lotto på en eller anden vis. Alting regnede bare ned i hovedet på dem og var dejligt. Men sådan er det ikke. For Gud vil ikke bare have en lille bitte udvalgt heldig skare af mennesker, der kan sige, se hvor god en bil jeg har, det betyder, at Gud kan lide mig. Sådan er det faktisk overhovedet ikke. Gud har noget, som er endnu større end en god ny bil eller en happy ending. Han har kærlighed til alle mennesker i verden. Også dem, der bliver trykt nede. Dem, som man bestemt ikke kan sige, at lykken har tilsvindet. Dem er Gud der også for, og måske først og fremmest for. Han er der, når det er os, der er de små. Og han er der også med sin revse finger, når det er os, der trykker nogen ned. Så dagens evangelietekst, den vil give os livsmod til at leve. Det er derfor, vi siger, prøv at se, hvor almægtig Gud er. Han er så mægtig, at han er stærkere og større end menneske. Han har en god og kærlig mening bagved overhovedet at have skabt denne her forvirrende verden. Prøv at have tillid til det. Prøv at se igennem al forvirring og ondskab. Have tillid til, at der er en godhed og en kærlighed bagved, også selvom du ikke fatter den. Gå efter lyset. Lev i troen og tilliden til det. Uanset hvor absurd det hele kan forekomme, uanset at du er ved at gå under i meningsløshed, ja selv, hvis du gør det, der er du stadig i Guds hånd. Han slipper dig ikke, selvom du slipper ham. Og hvis Gud han selv er med den mindste spur, der falder til jorden,
Ja, hvor meget så ikke mere dig, der er mere værd end mange spurgte. Intet sted kan du være uden Guds kærlighed, uden Guds omsorg og nænsomhed. Det er en livshjælp. Dagen i dag er ikke givet os for at fortælle os, at Gud har magt til at sende os i helvede. Det står der. Men det er egentlig ikke det, der er pointen. Pointen er, at Guds magt er større end menneskets. Så den, der vil stille sig op og tage dit liv fra dig, vil sige, du dur ikke, du har ikke ret til at være her. Eller som endda fysisk vil slå dig ihjel. Ja, selv hvis det skete, så er det menneskets magt stadig mindre end Guds er. Gud har magt ikke bare over læge, men også over et evigt rige. Og i det evighedens rige, der er det hans kærlighed og noget og tilgivelse, der regerer og styrer. Og jeg tror, der skal, når der står, frygt ikke dem, der slår læge, jeg frygt hellere ham, der har magt over både læge og sjælen, så betyder frygt, hold dig til ham, der sætter foretegn for, hvem du er i evigheden, og ikke den tilfældige person, du møder på din vej, eller den tilfældige person, der bliver din mor, eller din far, eller din mand, eller hvem der måske har gjort dig fortræd i dit liv. Det er ikke deres dom over dig, der bestemmer, hvem du er. Det er evigheden, kærligheden, Guds bestemmelse, der bestemmer, hvem du er. Og Guds styrelse med verden forstår vi ikke. Men der er en styrelse af kærlighed. Og der er en plads til vores frihed ind i den styrelse. Gud micromanager ikke alt, han er ikke en dukkefører. Det onde i verden tror jeg nok, vi mest selv står for. Men Gud giver os frihed til at løfte blikket og trøste hinanden. Og gå ud og fortælle hver eneste forsagt menneske, vi møder i vores verden, at der ikke er noget menneske, der kan have magt over dem. For den, der har magten, det er Gud. I Jesus Kristus. Ham, der i dåben har gjort os til sine børn. Og som inviterer et hvert menneske i verden til at tro på det. Tro på, at i hver alt ondt, der sker, så er Guds vilje med skaberværket, at vi skal vandre sammen i ånden. Kærlighed. Ydmyghed. Barmhjertighed. Med hinanden. Så det kan vokse og herske på jorden. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud. Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os bede sammen. Du gode Helligånd, luk vores hjerter op, så vi tror på, at Jesus Kristus er Guds Søn. Ham, der åbner vores hjerte for vores medmenneske. Ham, der drager omsorg for os. Og giver os tillid til, at vi gerne må være i verden. Og at vi har noget godt at give. Giv os tillid til, at bagved alt ondt, der sker omkring os og i den store verden, i vores magtesløshed og vores skam og smerte, bag alt det, og igennem alt det, skinner et lys og en kærlighed, der vil drage os og alle andre mennesker til sig, og som inviterer os ind på en vej, hvor vi skal tage andre i hånden og lede dem af lysets vej. Gå sammen som Guds børn, indtil Gud engang bliver alt i alle. Vi beder for alle, der er syge eller sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vi beder for alle, der skal dø, for alle, der er ensomme, for alle, der tænker på at tage deres eget liv,
for alle, der flygter på jorden, for alle, der er forfulgt for deres tro, for alle, der udsættes for tortur og fangenskab. Vi beder om, at alle må have en ven, og at alle må få tro på, at uanset hvad verden fortæller dem om, hvem de er, så har du set dem og kaldt dem for Guds børn. Vi beder for dronning Margrethe den anden og hele hendes hus, for regering og folketing, ja, for hver menneske, der er betroet magt over andres liv og ansvar for deres eget. At du vil give dem og os alle noget til at søge din tilgivelse og være barmhjertige over for et medmenneske. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Lad os med apostlene tilhøre til hinanden.